Tobias Rasmussen på bane 1 fra Haslev, der svømmer først. Det er Svend Christiansen fra Swim Team Vestjylland på bane 2. Det er Joachim Andersen fra Vestjylland på bane 3. Det er Jakob Hansen fra Næstved på bane 5. Det er Nikolaj Kvist fra Vestjylland på bane 6. Og det er Rasmus Schmidt fra Haslev på bane 7. Og det blev drengene på bane 1. Drengene fra Haslev, der venter først. Foran drengene på bane 5 fra Næstved. Vi har en diskvalifikation fra løb 16, lige bane 5. En af de mere sjældne diskvalifikationer. Men holdet blev diskvalificeret på grund af 3 svømmere på samme bane. Det er altså for mange svømmere på en gang.